som det Kaspiske Hav og den Persiske Golf ligger landet Iran. Vi er her 2.000 meter over havet. Foran os har vi toppen af Irans højeste bjerg, Demavend. Bjerge og dale, ja. Her i dette land mødes modsætningerne. Ørken og frodighed, evig sne og evig sol. Der er ikke mange mennesker i disse egne. Man ser næsten kun dyr, vilde og tamede. Det er dem, der hersker her. Møder vi mennesker. Sådan som vi ser dem her, har de levet i hundreder af år. Mange af landsbyerne ser i dag ud som på kong Xerxes tid. Man følger de samme karavaneveje. Ældste kulturlande. En gang hed det Persien, og ruiner af det gamle hovedstad Persepolis fortæller om en svunden storhed. Om en kultur, som er 50.000 år gammel. Vi gør nu et spring fra Persepolis til vores tid. Fra det gamle Persien til det moderne Iran. Maskinernes Iran. Som skabtes af Reza Shah. Reza Shah kom til magten i 1926, efter persisk tidsregning 1305. Han overtog dengang et forfaldent land. Nu hersker han over en moderne stat, hvis magtmidler er et af de ydre tegn på forvandlingen. Hans ældste søn, kronprinsen, overværer den store militærparade, hvor alle våbenarter er repræsenteret. Om et øjeblik kommer flyverne. Her kommer den, Irans moderne luftflåde.
Som i Nürnberg og Moskva, så er den også på sletten ved Teheran. Tanks. Men tanks er ikke det eneste og ikke det største udtryk for seriens indsats. Traktoren betyder mere i et land, hvor jorden indtil den dag i dag er blevet pløjet med træplov. Han høster ris. Men metoderne er så gammeldags, at det koster så meget arbejde, at vi dårligt kan forestille os det her i Europa. De bruger stadigvæk sejl til at høste. Se her. Det er jo som i det gamle testamente. Og her bliver risen afskaldet. Et langsomt arbejde. Frem og tilbage. Dagen igennem. Dag efter dag i brændende sol. Alt det er rester fra gamle dage. Men nu er de gamle arbejdstraditioner ved at blive afløst af den nye tids teknik. Vi befinder os i en cementfabrik, som dækker halvdelen af Irans cementforbrug. Fabrikken er bygget af danske, ligesom siloen her. Den kan rumme 65.000 tons korn. Siloer. Og moskéer. Serien gennemfører moderne reformer, men samtidig arbejder han på at bevare den persiske kulturs traditioner, og først og fremmest det gamle kunsthåndværk. Hele verden kender det, og vi kender også Isfahan, Aladdins by. I den er bogstaveligt talt hele det persiske kunsthåndværk samlet. Her ser vi dem udføre sølvarbejde. Efter mønstret først er tegnet, hamres det ud. Sådan en vase koster en 200-300 kroner. Mere er det ikke. Træskærerarbejde. Det er mosaikarbejde med små stumper af træ og metal. Og her ser vi miniatyrmaleri. Yndlingsfarverne er rødt og blåt. Men luften males for eksempel med guld, og skyformationerne viser påvirkning fra kinesisk kunst. Motiverne til disse miniatyrmalerier er i reglen meget gamle. Hentet fra savn og persisk historie, først og fremmest fra Safavide-tiden i det 17. århundrede. Miniatyrernes motiver og stil prægede bøgerne, så længe man litograferede dem. Først fra 1917 har man trykt bøgerne med løse typer, ligesom hos os. Her tegnes et mønster til at væve tæpper efter.
Tæppevævningen er sikkert det persiske håndværk, der er mest berømt. Der bruges stadigvæk den ældgamle teknik. Det er drengene, der besøger selve vævningen. De synger Abbas-sange imens. Nu kommer den lille røde tråd, og så skal vi have den gule tråd osv. Den gamle mand dirigerer arbejdet efter mønstertegningen. Og pigerne piller de forskellige farver tråd ud og rækker dem op til drengene. Her ser vi, hvordan de spænder tråden til tæpperne. Stadigvæk de gamle metoder. Silken. Den bruges til at lave de smukke brokadestoffer. Vi har nogle af dem på Rosenborg. Gamle, kostbare sager. Lige så efterspurgt er persisk kaviar. Men vi får den under etiketten russisk. Verden vil bedrages. Og mens fiskeren sliber sin krog ved det kaspiske hav, syslukker mangen med en helt anden slags værktøj i de europæiske restauranter. Kanon. Få nu fat på den tjener. Tjener! Tror du, de skal ud og fange støren først? Tjener! Du skal ikke ryge, darling. Nu kommer vores kaviar. Nå, der er den. Hvorfor ser den lækker ud? Du er det vel ægte russisk kaviar? Absolut her. Ægte russisk kaviar. Olie. Et farligt ord. Et ord, som har været brændpunktet i store politiske stridigheder. Olien er en af de største rigdomskilder i Iran. Englænderne har koncession for at udnytte den, og hvert år kommer der 12 millioner tons olie fra de store oliefelter og raffinaderier. Her brændes billegassen. Hovedstaden Teheran. Centrum for reformarbejdet i det moderne Iran. Og nyt mødes her i Teheran. Moskéer og moderne regeringsbygninger. Drosjer og biler. For at kunne skabe et nyt rige, må man skabe nye mennesker. Derfor lægger serien ganske særlig vægt på ungdommens opdragelse til moderne mennesker. Alt i Iran er der oprettet skoler. Og hvad lærer man så i iranske skoler? Geografi. Historie, sprog, regning, skrivning.
skrivning. I det hele taget det samme som hos os. Men hovedfaget er naturligvis persisk. Skolerne er udstyret med alle moderne hjælpemidler. Her lærer for eksempel en skolepige at se i mikroskop. Her er et af de mange offentlige biblioteker. Og i Teheran er der ligesom hos os oprettet et statens musikkonservatorium. Men ude i gården øver man sig på gamle persiske instrumenter. En anden musik, en anden tidsalder. Nu på stadion i Teheran. Tusinder af spadedøjer er samlet til parade. Skjermen lægger lige så stor vægt på ungdommens fysiske træning, som på dens opdragelse i øvrigt. Næsten alle unge er medlemmer af en sportsorganisation. De unge er her både som tilskuere og som aktive deltagere. Disse unge er Irans fremtid. De er Irans bedste forbundsfæller i kampen for det nye Persien. En opgave var større end alle andre, at bygge landet en jernbane fra nord til syd, en strækning på 1400 kilometer fra det Kaspiske Hav skal tog kunne køre gennem floddale i nord over Elbrusbjergenes højder gennem ørkenen til Teheran, sydpå til den hellige by Qom. Gennem Luristans bjerge til den persiske golf. I 1933 var to stykker af banen bygget færdig. Efter at forsøgene på at bygge resten, ca. 1100 km, var slået fejl for flere store ingeniørkoncerner, overdrog Reza Shah opgaven til det dansk-svenske konsortium Kampsax. På den betingelse, at banen skulle være færdig i løbet af 6 år. Danske og svensker har bygget banen. Danske lyntog, svenske damptog. Fra nord til syd, en duvende lyd. Toget skifter fra tunnel til bror, fortegnet fra en nikkende semafor. Det lysner, det mørkner, bjerget og ørkner. Landskabet haster forbi, forbi. Banen er fri.
Thank you.